Jeg har et helt afsnit om zen filosofi eller the zen moment i grafisk notation. Og det er fordi, at en af de helt store inspirationskilder i grafisk notation, det er John Cage, amerikansk avantgarde-komponist, som i 1950'erne og 60'erne eksperimenterede vildt med den musikalske form. Altså han ville simpelthen bryde hele det traditionelle musikbegreb, blandt andet ved at kalde sig selv ikke-komponist, og det han lavede var ikke-musik, og hans notation havde ikke-noder, og hele den her måde med at prøve at sprænge en fastlåsning måske af musikken og måden, vi læser musik på og spiller musik. Det er simpelthen gå ind og pille ved alle formerne, og selv afsenderen, komponisten. Og til det brugte han zen-filosofien. Han var meget inspireret af en Dr. Suzuki, som han gik hos i, så vidt jeg husker, i 30'erne og 40'erne. Og hele ideen om, at i zen, der oplyser du dit eget ego. Og for John Cage var det jo et perfekt værktøj, fordi han ville godt opløse sig selv som komponist, eller hvad skal vi sige, traditionel komponist. Og han ville også opløse musikken som traditionel musik. Så hvad kunne han tage her fra den her zen-filosofi? Og det som zen-filosofien, så vidt jeg har forstået, peger mod, det er at prøve at opløse den her grænse mellem verden, mellem naturen og os, mellem intellektet og kroppen, mellem det fysiske eksisterende og så det mentale inde i hovedet. Og hvordan kan vi gøre det? Hvordan kan vi gå ind og blive endnu mere aktuelle? Endnu mere en del med i det her livsflow, og så alligevel skabe et eller andet nyt? Fordi ideen er, at når du først gør dig selv fri, så er du åben for al inspiration. Så er der ingen fordomme, der kan gå ind og sige, det må du ikke. Så står alt frit. En af de måder, han gjorde det på, det var ved at kaste terninger. Det er der mange komponister, der har gjort. Eller kaste mønter, eller kaste pinde, eller i det hele taget alle mulige tilfældighedsoperationer, som befriede ham fra sin egen smag eller forestilling eller idé om, hvad ting skulle være. Og det er noget af det, der smitter af på de her, nogle af de her danske komponister, som arbejder med grafisk notation, og som jeg har beskrevet her på, blandt andet Ivan Vinces. Han har skrevet In the Afternoon fra Two New Texts for Intuitive Music. Og der beskriver han, der er partituret, eller hvad skal jeg sige, det grafiske partitur er en lille tekst, der beskriver, at man skal prøve at se på, hvordan lyset ligesom går igennem en trækrone og laver små lyspletter nede på jorden, og hvordan de her lyspletter bevæger sig i takt med selvfølgelig, hvordan bladene bevæger sig også, når vinden blæser. Og kan man det? Altså, kan man spille efter det? Og selvfølgelig kan man det, fordi det er jo også igen en fortolkning. Og hvad er egentlig forskellen på noder på et papir? Og så de her blade, der ligesom kaster små nodelignende skygger ned på jorden. Og kan vi egentlig ikke også som musikere befri os fra komponisten og bare gå ud i naturen med vores instrument og begynde at kigge på de her mønstre og hvordan skyggerne falder, bevæger sig og begynde simpelthen at spille efter det? Og den her frigørelse fra komponistens smag, fra notationen, hvad er tonehøjder, hvad har vi en længde, har vi en form, skal vi starte, skal der være en opbygning, noget dramatisk, skal det afslutte på en måde. Det er ligesom, er verden sådan? Nej, verden er ikke sådan. Vi kan faktisk også lave musik, der helt opløser de her forestillinger om, hvad musik er. Og det synes jeg simpelthen er så smukt og inspirerende. Og det burde jo også være noget, alle kunne gå ud og gøre selv. Behøver ikke kunne spille violin, eller saxofon, eller tromme eller noget. Kan jo egentlig bare gå ud og synge, eller tromme lidt med fingrene, eller whatever man har lyst til. Så det er jo helt klart, det her zen-moment er jo en ultimativ frigørelse af musik.